Ja. Nej! Prøv at se mit tøj nu, mand. Og også vi kan gå i gang, mand. Og det hold kæft. Shit, mand. Vent, ja, det er for sygt, den her. Nej! Prøv at høre, se klik. Hvad er det der? Det går stykker, det der. Hvorfor? Oh shit! Der er nogen, der er tisset, mand! Far, jeg fik det i munden! Prøv at høre, nu kommer den store. Du fik også sok, min svin, mand! Prøv at se min bukser. Husk den der. Fuck! Hej! Jeg lige så godt pisse op af ryggen, jo. For helvede, mand. Nej, jeg fik totalt chok. Hvor godt det ikke var din bil, vi tog herude, så skulle jeg gå hjem, hva'? Jeg skulle have fået regnfra med. Bare det fedt, mand. Ja, kan man fiske her, tror du? Jeg ved det ikke. Jo, har jeg. Jeg har i hvert fald ikke ret mange sild. Nej. Fuck, nu kommer vi til den der satan der. Shit, holy shit. Shit, hvor blev jeg våd, mand. Ja, så skal vi op og ned. Hvorfor fanden sad du ikke først? Fordi, Ja, du har altid en undskyldning for et eller andet. Vent, ja. Skal jeg meget rart på? Ja, jeg får også to. Shit. Shit. Slap lige af, du masser mig til. Hold det kæft. Prøv lige at høre. Fuck, det var så stykker. Det var med at sige det. Du må ikke sige det der for sjov, mand. Det er ikke normalt, den siger sådan noget. Der er et eller andet led, der er gået i stykker. Shit. Prøv lige at fylde, hvor langt ned der er. For helvede. Det var med at sige det her. Fuck. Den sidder ikke rigtig, den der. Hør det igen. Der er pisset i vandet. Kæft, mand.